på hende igen. Hej, så sidder vi her på Christianshavn og skal vi mødes med Vicky lige om lidt, og så skal vi ind til Søren Balsner i hans Carpark North, resten af Carpark North studie. Og indspille nogle vokaler, vi ved ikke præcis hvor meget, men indspille nogle vokaler til vores første single her. Det er meget spændende, fordi dels fordi at vi har virkelig meget respekt for den her mand, men også fordi vi aldrig nogensinde som band har prøvet at lave noget musik, hvor der ligesom er kommet en producer på, som skal gå ind og give sit bud på, hvordan man ligesom kunne gøre numrene færdige. Vi har været vant til de sidste 6 år altid at gøre tingene færdige selv. Så det bliver sikkert grænseoverskridende, men det bliver også virkelig, virkelig spændende, og jeg er sikker på, at vi er i gode hænder. Vi sidder her på smuk Christianshavn, som sagt, der har fået god morgenmad og sovet godt, og jeg er virkelig klar. Så det er spændende. Vi ses derinde. We will dance and never stop. The burning moon will burn and burn into the darkest night. And we will dance and never stop until we make it shine. Suit up, ready to roll to the place where all the dirty things grow. Smoked up, ready to ride if you follow the sound on the Saturday night. Move on. Ought to be, you know what I want, I know what you need. Now, where do you hide? Can't escape on a Saturday night. I'ma treat you right, and I'ma treat you good, and I'ma treat you right. The night is taking over. Hej. Vi har lige været inde og indspille vokaler til vores single. Det har virkelig været en god dag. Søren Balsner er virkelig en flink mand. Virkelig en flink mand. Ja. Det er bare, vi er rigtig trætte. Det her skal også være sådan lidt personligt, så det er vist ikke nogen hemmelighed, at vi er lidt smadret oven i hovedet. Der er ikke så meget at sige. Han har virkelig gjort nogle fede ting ved det. Det er som sagt, som jeg sagde, inden vi gik derind i den update, vi lavede inden, at det var grænseoverskridende at høre noget, hvor en på den måde havde taget ansvar. Eller sådan. Men altså, han er jo for det første meget behagelig menneske, så det gør det meget nemmere at gå i gang med at synge derinde. Man kommer meget hurtigere i en behagelig atmosfære, også rent sådan vokalmæssigt. Og så er det et fedt studie, og han er super rolig, og altså, det var også fedt at komme ind til at starte med at høre nummeret fra altså med hans briller, eller ører, eller hvad man skal sige. Det har virkelig gjort en forskel. Givet også noget ny blod på tanden. Det givet også noget helt vildt. Jeg synes bare, at nummeret blev dobbelt så fedt. Mm. Og så hans workflow, hvis man skal tale om noget, som man skal lade sig inspirere af, så hvis man kan være så meget i harmoni, og så hyggelig og ryge smøger og drikke øl og have det, altså konsekvent samtidig. Og så netop, og så samtidig have den der sådan. Ja. Vi rykkede bare, at han skulle være hjemme om eftermiddagen. Nu er klokken hverken 5 eller sådan noget. Deromkring. Og vi har sgu nået det hele, altså på trods af, at vi ikke på nogle tidspunkter føler, at vi sådan, nu skal vi lige, den har vi slet ikke haft på noget tidspunkt. Så det har virkelig været en god oplevelse. Ja. Dejlig dag. Dejlig dag. Virkelig dejlig dag. Det.